Velkommen til. Det her foredrag, det er jo et helt vildt mærkeligt at høre sig selv. Det handler om et iPhone-spil, vi har lavet igennem det sidste års tid, hvor vi har prøvet at lade som om vi var en stor virksomhed. Og det er mig og to venner, der har lavet det. Jeg har lavet programmeringen, og de har henholdsvis lavet grafik og lavet spørgsmål. Det er et quizspil, og de billeder, der lige ruller hen over skærmen her, det er fra spillet. En af de store clues i spillet, det er, at man kan spille mod andre, og der kan man, hvis man spiller mod en fra USA for eksempel, så får han spørgsmålene på engelsk, og man får dem selv på dansk. Men first things first, som man siger, hvis jeg ellers kan sappe. Vi er udkommet. Det var lige før, vi ikke nåede det inden i dag. Jeg synes, det var meget rart, at vi var udkommet, inden jeg skulle holde det her oplæg. Så der er vores, fra iTunes Connect, vi er udkommet. Så er vi udkommet i forgårs. Og det har været søgbart siden i går. Men, swag alert. Jeg var på Nordic Developer Conference i år, der stødte jeg ind i Craig Dunn fra Xamarin. Og nu har jeg lavet det her i Xamarin. Så jeg spurgte ham, om det ikke var muligt at få noget swag. Og det var det. Så i den her kasse, der er mange fine ting, som vil blive uddelt i løbet af min talk. Og er der nogle spørgsmål til det? Der er et spørgsmål ned fra Uffe dernede, så det er den første swag. Hvad? Hippo, det er hippocampus, som er en eller anden lille ting, der sidder inde i hjernen, og fordi det var et smart ikon, vi kunne lave, fordi den ligner en søhest. Så vores ikon, det er en søhest, der ligner et spørgsmålstegn. Mig selv, det starter man jo altid med. 42 år. God alder. Jeg er datalog fra 94 og har lavet mange af de almindelige ting, som man laver som datalog. Jeg har været ansat i nogle forskellige store og mindre store virksomheder, og lige nu ved UV Data. Super fedt sted at være, og der har vi nogle stykker dernede fra. Men det er jo ligegyldigt i den her sammenhæng. Vi går tilbage til barndommen. Og for Windows Phone udviklernes skyld, så har jeg lige et ikon til dem også. Det er sådan, at da jeg var 10 år, der havde jeg en kammerat, der havde boet i USA. Og han havde mange mærkelige gadgets med hjem. Og for eksempel så havde han en cykel med gear. Det var helt vildt dengang. Og så havde han jo så også det første computerspil, jeg prøvede. Altså han havde en Atari med hjem. Så havde jeg så en onkel, der havde en ZX 80, forløberen til ZX 81. Og den grafik der er den er faktisk fra en ZX 81. Jeg kan huske, at jeg spillede med, et spil, der hed Elefanternes Kirkegård. Det var sådan et fuldstændig ASCII-baseret spil. Man skulle finde Elefanternes Kirkegård, og man kunne blive overfaldet af indfødte og falde i kviksand, og det var noget vildt noget. Det var noget, der virkelig talte til min fantasi. Så jeg fik jo selvfølgelig også selv min lille VIC 20, dengang jeg var 12. Jeg fik et spil med, og jeg fik også en... er det jo irriterende? Er min stemme lige så irriterende, som det er for mig selv? Okay, det er fint. Jeg fik min basic-bog der til min VIC 20, og den sad jeg jo så og tastede små programmer ind fra, og jeg fattede jo simpelthen ikke en døjt af, hvad det var, jeg lavede, men jeg kan huske tydeligt, at efter 3 måneder, så fattede jeg det lige pludselig. Så kunne jeg programmere. Det var ligesom et skift fra den ene dag til den anden, ligesom en switch, der slår over ind i hjernen. Og så begyndte jeg jo så at lave spil, og jeg blev en populær dreng i klassen. 13-årig, 16 kilobyte RAM-udvidelse til VIC 20. Det var de vildeste fantasier, jeg havde om, hvordan jeg går over til verdensherredømme med de utrolige spil, jeg kunne lave med den her udvidelse. Det bringer mig så tilbage til mig selv igen. Den vigtige del,
Jeg er spiludvikler, og jeg har så både lavet brætspil og V20 og Commodore 64 i min ungdom, men jeg kom først i gang igen i 2008, hvor jeg var til et game jam her i Aalborg, og siden da der er jo så lavet diverse spil i XNA, og vi har også udgivet et Windows Phone-spil, nu rører jeg lige lidt for hurtigt videre, og et Xbox-spil, og nu også vores iPhone-spil. Jeg skal lige hurtigt starte med en video af vores Xbox-spil. Jeg tror desværre ikke, der er lyd på. Jo, det er der. Det interessante ved det her, det er for jer sådan rent teknisk, så er det ikke selve spillet, men det er rent faktisk den samme motor, jeg har brugt til at lave det her grafiske spil, som jeg har brugt til at lave det quizspil Hippo. Musikken til det her spil, det er lavet af en engelsk komponist, som jeg har købt rettighederne af. Og han har jo også skrevet om det på sin blog. Så jeg må hurtigt videre, fordi der er meget nok. Okay, Hippo. Så det er vores logo, det er det Uffes spørgsmål, det ledte hen til. Søhesten som i form som et spørgsmålstegn. Og vores screenshots, dem har jeg vist. Så jeg vil lige hurtigt demo det på Mac'en, og der bliver det lidt besværligt, fordi jeg har ikke nogen... Vi lider under, at vi har en meget, meget gammel Mac, en Mac Mini. Og der er jo ikke lige nogen skærm til. Og der er en no signal, står der. Nu kommer den. Yes. Og der har vi Xamarin kørende. Jeg prøver lige at stoppe den her, så start den igen. Jeg viser det bare i simulatoren. For der er ikke rigtig været mulighed for at sætte min iPad til. Og det starter op med logoet. Af en eller anden grund, så kører det lidt langsomt her. Og den kommer altid i simulatoren, det skal jeg ikke tage af. Så man kan både spille solospil og versus-spil. Solo, der loader den så spørgsmålene, og der gælder det bare om at svare på så mange spørgsmål som muligt i træk. Vi har lagt nogle fine hjælpeting ind, som for eksempel, at man skal trykke på skærmen for at fortsætte her. Og så får man et spørgsmål. Nu har jeg sat den til at køre med engelske spørgsmål. Og den næste spiller, jeg skal slå, han har 2 point. Hvad må det er? Det er nok rigtigt. Og jeg kan se, der kommer hele tiden hjælp frem her i starten. Vi har en pausemenu heroppe, hvor man kan fortsætte spillet og gå ud af det. Og der kan man se de 3 liv, man har, når man spiller solospil. Nå, det var ikke så godt. Men her i siden, der kan man så se den næste farve på den kategori, man skal spille. Vi forestiller os, at når det bliver utrolig populært, så kender folk selvfølgelig farverne. Og så kan de lige nå at forberede deres hjerne. Man har 12 sekunder til at svare, og nu nåede jeg ikke lige at svare rigtigt der. Og vi hopper ud af spillet. Så er der så også versus-spillet. Og der har vi nogle spil i gang. Og Thomas, der er en af de andre, han har lovet at sidde parat, så det kan være, at han kan nå at svare. Og der gælder det så om at svare på 10. Man får, nu kommer jeg til at svare forkert, fordi man får 3 runder i versus-spillet, hvor man så har 10 svarmuligheder i hver runde. Og det er sådan, at man selv har valgt kategori i den ene runde, og den anden har valgt kategorien i den anden runde. Og i den sidste runde, der får man så fra forskellige kategorier.
Gervais. Som I kan se, så gør det rimelig fluent, det kører derudad. Og så kan man så spille videre på næste runde. Jeg tror ikke, vi kan nå at vente på, at han svarer. Men når der så er gået 3 runder, så får man så en rating. Vi kører med en skak-rating, så man starter på 1200, og så kører man opad. Hvis man er heldig. Ja. Vi skifter lige til slidesen igen. Så det var lige en hurtig demo. Der er sgu swag alert igen. Er der nogen, der har installeret Hippo? Ja, der var en hurtig hånd dernede, tror jeg. Hvor har vi swaggen? Den er her. Haha. Den første officielle Hippo t-shirt. Okay, fint. Godt, men vi må hellere videre til hovedpointen af den her talk. Teknikken. Der er simpelthen brugt rigtig mange forskellige ting, hvilket jo ikke nødvendigvis er en fordel. Vi har brugt Xamarin til at udvikle klienten, og det er jo så for at kunne kode i C#, som er det, jeg bedst kan lide at kode i. Grafikken det er lavet i X'en, som er en portering af XNA. Jeg har også brugt XNA. Så er der brugt Amazon Web Services til backenden, servicestack.net til web services, PushSharp til at sende push-notifikationer, Dapper til at tilgå databasen, Lightswitch der er brugt til at lave en spørgsmålseditor til ham, der laver spørgsmålene. Og så er der brugt AdMob til, reklamer, TopShelf, det er en Windows-service, der sender push-notifikationer. Automapper til map med forskellige typer, og MEF til at loade vores forskellige jobs, som vi har kørende i vores Windows-service. Men jeg er nødt til at skære lidt ned på det for agendaens skyld. Så det første punkt, nu kommer vi endelig til agendaen. Introduktion til Hippo. Den er jo overstået. Det var dejligt. Så kan vi hurtigt videre. Arkitektur. Her der har jeg lige fokuseret på den fysiske arkitektur. Det er sådan lidt klassisk for en cloud-baseret tjeneste. Altså det er sådan en trelags ting, hvor vi har klienterne, som er iPhones. PT er vi kun ude på iPhone. De snakker så med webserverne via en load balancer. Og det er jo så for, at vi kan skalere forholdsvis ubegrænset horisontalt. Så har vi så en push- og cleanup service. Dels så bruges den til at sende push-beskeder ud, og så bruges den også til at rydde op i de spil, som ligger, fordi at vi har et princip om, at de bliver fjernet efter 3 dage, sådan at vi ikke får en masse gamle spil til at ligge. Og sådan at telefonerne de ikke skal have en gigantisk scrolleliste af spil. Derudover så kan vi også sende mail, og vi har selvfølgelig nogle databaser, og der har vi MySQL og DynamoDB nede i bunden. Det var arkitekturen. Jeg kommer ind på lidt flere detaljer i arkitekturen under de enkelte andre punkter. Hvorfor 2 databaser? Jamen, det var egentlig mest fordi, jeg havde lyst til lige at prøve noget andet. Så det er egentlig ikke en specielt stor fordel med DynamoDB. Jeg er ikke særlig imponeret over den. Det er sådan en key value store, sådan en NoSQL database. Men det kan faktisk ingenting. Altså man kan ikke søge i de elementer, man gemmer i den. Så det er ikke sådan en dokumentdatabase, ligesom RavenDB eller MongoDB.
Det eneste, man kan søge på, det er det unikke indeks, man har, og så kan man også lægge en range key på. Men nu har jeg lagt nogle af tingene der. Vi har chat i de enkelte spil, og det har jeg lagt i DynamoDB for at prøve det. Nu må vi se, om jeg fortryder det. Amazon Web Services. Jamen, da vi startede for et år siden, der skulle vi finde ud af, hvad fanden vi skulle gøre, om vi bare skulle have noget almindelig webhosting. Jeg kunne godt tænke mig at prøve en eller anden cloud service. Jeg er også lidt teknisk nysgerrig, og det er også for at få den her mulighed for at skalere med et load balancer. Så jeg kiggede både på Azure og Amazon, og det virkede som om, at Amazon var billigst. Vi fik jo blandt andet det her gratis år ved Amazon, hvor man har gratis år med en meget lille webserver. Derudover så er det så også mere modent. Det har i hvert fald mindst et år mere på banen end Azure. Og Amazon laver deres de laver deres webservice provider sådan at de kan styres via et API altid. Så de starter simpelthen fra API'et, og så bygger de UI ovenpå. Det der er lidt farligt med Amazon, det er om man bliver taget i røven med prisen. Det må vi finde ud af. Fordi det er rimelig kompliceret at overskue det. Bare et enkelt eksempel, det er deres EC2, som jeg har inde på den her webside, hvor der står priserne. EC2, det er deres navn for server. On-demand instances er en af de servertyper, man kan vælge. Det er standardløsning og også den dyreste i øvrigt. Der betaler man kun for ren timeforbrug, så den kan være god til, for eksempel hvis man lige har en server, man hurtigt skal have op og køre, og så skal den lægges ned igen. Det kunne være et eller andet load test eller sådan noget. Den har, jamen, der er en masse muligheder. Man kan vælge Linux, 3 forskellige varianter og 3 forskellige Windows-varianter. Så kan man vælge forskellige CPU-størrelser, memory-størrelser og så videre, så videre, så videre. Og så ud fra det, der beregner den timeprisen. Man kan så også vælge, hvilken region den skal køre i. Vi kører jo i USA med alle vores ting, bare for at det skal køre hurtigst derovre. Hvis vi slår virkelig igennem, så er det jo så er det en fordel for os. Så kan man så vælge reserverede instanser. Og reserverede instanser, der kan man både vælge mellem lette, medium og heavy instanser. Og derudover alle de samme valg som før. En reserveret instans, det betyder, at man betaler en upfront pris for det først, og så bagefter betaler man for timeprisen. Og der kan man så vælge også, om det er 1 år eller 3 år, man betaler for, og så er det upfront prisen større, men timeprisen lavere. Så det kan blive rimelig komplekst at finde ud af. Så er der spot-instanser. Det er de billigste. Det er sådan noget aktionsagtigt noget, hvor man sætter en maksgrænse for den pris, man vil betale. Og hvis gennemsnitsprisen så ryger over den maksgrænse, så slukker de bare serveren. Så det er sådan, det er rimelig hæftigt, men det giver god mening alligevel, fordi at for eksempel vores Windows service, den server, der kører den, der er ikke noget, der går, altså spillet fungerer stadigvæk, selvom den går ned, og vi får en warning, hvis den går ned, så kan vi sætte en ny op. Så der kan det godt betale sig at køre med en spot-instans, fordi timeprisen er væsentligt lavere, en 1/5 eller mindre. Men derudover, udover alt det med selve serverne, så skal man også betale for datatrafikken. Så har de noget SAN-agtigt, det er det, de kalder EBS, hvor man kan gemme sine data. Fordi hvis man ikke har det bagved, så forsvinder alle ens data bare, når de slukker serveren. Så der er rigtig meget, og Elastic IP-adresse, det er hvis man vil have en fast IP på sin server. Og så er der monitorering, det betaler man også for. Og endelig for load balanceren. Så det er alt det, man bare skal tage stilling til i forhold til serverne. Vi har nogenlunde regnet ud, at lige pt. Der koster vores setup omkring 700 kroner om måneden. Så der skal lidt til, før vi begynder at tjene det ind, fordi spillet er gratis, og det er fuldstændig finansieret reklamer, så nu må vi se, om det holder. Okay, så
nu har jeg lige lavet en oversigt over de teknologier, som de har. Det, jeg skal lægge mærke til, det er, at Amazon de har fundet på deres egne navne til alle de her gængse ting, som for eksempel VPN og server. Så man skal lige kende Amazon-navnene. Men de røde der, det er dem, vi har brugt i spillet. Så vi har brugt serverne selvfølgelig, og så er der Route 53, det er DNS. Det er så selvfølgelig for at kunne tilgå spillet, eller for at kunne tilgå webservicene via navn og ikke en eller anden tilfældig IP-adresse, hvis vi nu skal skifte provider. S3, det er storage. Nu noget jeg kan se i nogle af de reklamer, der var i spillet, men vi har både reklamer fra AdMob, men også vores egne reklamer, som vi har udvekslet med nogle spilmagasiner. Dem lægger vi så i S3 File Storage. Så har jeg brugt DynamoDB, og jeg har brugt RDS, det er relationelle databaser, der kan man så vælge MySQL, Oracle eller SQL Server, og der har vi selvfølgelig valgt MySQL på grund af prisen. Så er der selvfølgelig licenser på Oracle og SQL Server. IAM, det er Access Control. Det er egentlig meget smart. Man kan sætte en rolle op, og så kan man definere, at den kan tilgå for eksempel S3 og DynamoDB, og så kan man tildele den rolle til en server, og så kan den server helt automatisk tilgå de ting, uden yderligere opsætning. Og så har vi selvfølgelig også e-mail til at sende for eksempel passwords til folk og den slags. Og det er bare almindelig SMTP. Udover det, så kan vi forestille os, at vi på sigt får brug for det, der hedder Elasticache. Det er et andet navn for Redis eller Memcached, som man kan vælge imellem. Og så har de også noget hvis vi skal lave en eller anden form for throttling, hvis vi får mange brugere. Men der kan det godt være, at det bedre kan betale sig at tage sådan noget som Rebus ind, som vi lige har hørt om, eller nogen af os her. Så vil jeg lige hurtigt vise, hvordan man tilgår AWS, hvis det ellers er netværksforbindelse her. Det at der er et API, det er meget fedt, fordi så kan vi nemt sætte nye server op og den slags, og lave build-scripts og alle mulige sjove ting, der gør sådan noget, men det har jeg simpelthen ikke haft tid til at være inde i nu. Så vi har gjort det hele via UI. Så her er oversigten over de services, de har. Hvis man for eksempel, bare som eksempel lige tager EC2 igen, så har vi vores instanser. Det er serverne. Jeg ved ikke, om der er nogen, der bruger det. Der er nok nogen, der kender det i forvejen. Men vi har 4 server. Den ene er stoppet. Det betyder så, at vi ikke betaler for den. Det er den, vi bruger til test. Så har vi 2 webserver og vores cleanup server, som jeg snakkede om. Og måden man tilgår dem på, det er ret simpelt. Man kan bare sige connect, og så kan man få en shortcut-fil, og så får man sådan en RDP-fil, og den kan man starte. Hvis der ellers er forbindelse. Det er nok fordi vi har et utroligt pres på serveren nu, hvor vi lige er kommet ud. Remote access is not enabled. Okay, det ved jeg godt hvorfor. Så det kan jeg desværre ikke lige vise. Det fungerer derhjemme. Der er et eller andet sted for et år siden, der satte jeg op, at jeg kunne tilgå dem fra min IP-adresse. Det har jeg lige glemt. Og den IP-adresse er jo selvfølgelig ikke den samme her. Så, men man downloader bare den her shortcut-fil, så kan man komme ind på serveren og se, de ting, der nu ligger. Og det er bare en fuldstændig almindelig Windows Server 2008. Så beklager, det kan jeg ikke lige vise. Men I så, hvor nemt det var at hente RDP-filen der. Så er der noget, de kalder AMI'er. Det er images, og dem har jeg så taget af vores server, så jeg hurtigt kan lave nogle nye. Det er også ret nemt. Man kan bare lave man kan bare vælge launch instance heroppe, og så kan man lave en ny server. Det vil jeg selvfølgelig ikke gøre, for så skal jeg til at betale. Men der er alle de images, som Amazon har, så kan man vælge mellem mange forskellige Linux-ting, og så er der noget Windows-server, og så videre, så videre. Og så er der også den her MyAMI, som jeg kan tage udgangspunkt i. Der har jeg så vores cleanup og push og vores webserver.
Derudover så er der så også nogle community har lavet, og nogle man kan købe fra AWS Marketplace. Så det var vist lige det om det. Så det var Amazon Web Services. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, swag! Er der nogen, der ved, hvad Xamarin er? Det har vi jo måske nok lige hørt, der er nogen, der gør. Ja, det var der. Der er nogen nede i bunden igen. Det er da helt utroligt. Kan I forklare det? Hvem vil forklare det? Ja. Det er noget multiplatforms, hvor du skriver i C#, så tegner du til mono, så du kan køre eksportere den til forskellige platforme. Men så også skriver UI i lidt af deres native frameworks, men så kan du genbruge en stor del af sådan core-miljøet, så du kun skal skrive noget business-logik en gang. Ja, det er jo fuldstændig korrekt. Det er smukt. Du kan vælge mellem en stor t-shirt og en lille t-shirt. Der er en extra large og en small. Jeg tror, det er den store. Jamen, det var rigtigt, og det gode var jo, at så blev jeg sparet for at holde resten af foredraget, så det var fint. Men det må jeg nok hellere gøre alligevel. Så vi starter lige med Xamarin her, arkitekturen på klientsiden. Det vi har anvendt, det er, udover Xamarin, så har vi valgt at bruge X'en, eller det er så mig, der har valgt det, kan man sige. Det er, der findes jo det, der hedder XNA, som er et spilframework, som Microsoft har lavet, som kører i Windows og på Xbox og Windows Phone 7. Det er desværre desupporteret, og derudover så kører det jo så heller ikke på iPhone. Men der findes forskellige open source implementeringer af det, og der valgte vi for, det er så ved at være 1,5 år siden, jeg valgte at prøve at arbejde med det, der hedder X'en. Så X'en er fuldstændig ligesom XNA API-mæssigt. Den mangler 3D, men det har vi så heller ikke brug for. Når man laver et spil, så kører man, hvis vi ser på den her ude i venstre side, så kører man i det, der hedder en game loop, typisk. Det er ikke noget nyt, det brugte jeg allerede dengang, jeg arbejdede på min VIC 20. Der vidste jeg bare ikke, det hed en game loop. Men XNA's måde at lave en game loop på, det består i, at der er noget initialisering af spillet, og så er der load content, hvor man loader grafik og lyd og 3D-modeller og fonte og alt muligt. Alt hvad der nu skal bruges inde i spillet. Så går game loopen i gang, og der veksler den mellem update, der laver logikken, og draw, der tegner på skærmen. Og draw, den skal typisk køre enten 30 eller 60 gange i sekundet. Vi har sat den til 30 for ikke at presse iPhone for meget, og for ikke at få noget lag, der gør, hvis den skifter mellem forskellige frame rates. Og update, den tager så af for eksempel kollisionsdetektion og registrering af knaptryk og alle sådan nogle ting. Inden for det, der har jeg jo så lavet nogle forskellige små API'er. For eksempel så har vi vores begreb, vi kalder en scene. Det er noget, der svarer til en skærm. Så i spillet, når man skifter skærm, så skifter man til en anden scene. Og det er så scene scheduleren for. Den sætter jeg op i starten, heroppe i load content. Og der sætter man en masse scenetransitioner op. Og det man gør, det er, at man angiver en startscene og en slutscene, og så angiver man, hvordan den skal skifte scene. Det kan være swipe left eller til højre, eller bare direkte skift. Og så selvfølgelig også en boolean, en funkt, der resonerer en boolean, der angiver, hvornår den skal skifte. Derinde under, der har vi jo så sprites, det kan fx være knapperne, og vi tegner det hele på sådan en virtuel drawing surface. Og det skyldes jo, at vi gerne vil kunne komme ud på andre platforme, så derfor så har jeg prøvet at abstrahere væk, hvad det er, vi tegner på.
forskellige telefoner, de har forskellige, screen ratios. Så der er forskellige højder og vidde. Derudover så har vi jo, scroll i vores spil, som vi, jeg ved ikke om jeg nåede at vise det, men hvis man har mange spil åbne i versus mode, jamen, så kan man scrolle imellem dem. Og det gør, at nogle knapper de kan komme til at overlappe hinanden på nogle tidspunkter, så derfor har jeg indført et begreb, der hedder layered input. Det er bare en klasse, som tager imod alle input til skærmen, og alle knapper, de kan så registrere sig ved den. De skal bare opfylde det her interface, der hedder I can be pressed, og så sørger den for, at det er den øverste knap, som rent ud mod brugeren, som bliver påvirket, når man trykker. Så der ikke er flere knapper, der bliver trykket på en gang. Xamarin, det er min definition af det. En gave til C#-udviklere. Og det står i gåseøjne, fordi at det er en lidt dyr gave, hvis man er privatperson. Xamarin, de praler af, det her det er ikke for at nedgøre Objective-C, men det er noget fra, det kan godt være det er, men det er ikke fra min side, for det her det er fra Xamarins website, hvor de gør reklame for sig selv. Det gør de ved at sammenligne Objective-C og C# kode. Og det her det er et eller andet Objective-C, som leger med noget farvehalløj. Hvad det helt går ud på, det ved jeg ikke. Men det tilsvarende C# kode, det er så der. Om det er en fair sammenligning, det ved jeg ikke, fordi de kan jo have puttet alt muligt ind i de her klasser og properties, som jeg ikke kender til. Men faktum er i hvert fald, at Objective-C-kode det fylder mere, fordi man har også headerfiler. Og man skal også selv lave sin cleanup, fordi det ikke har garbage collection i iPhone-udgaven. Så vidt jeg ved, så findes der kun garbage collection hvis man koder til Mac'en i Objective-C. Ellers er det kommet til, siden jeg så på det for et par år siden. Man koder C#, og det kan jeg selvfølgelig godt lide, det er det, jeg er ekspert i. Og der er alle de gode ting, som der er i C#. Der er link, og der er generics. Der er også kommet async await. Det har jeg ikke prøvet endnu, men det skulle være kommet nu. Så er der .NET, som i virkeligheden er mono. Oprindeligt startede de med at tage udgangspunkt i Moonlight, som er Silverlight i mono. Det betyder ikke, at man sidder og koder sammen. Det er C#-delen af Silverlight, som de tog udgangspunkt i oprindeligt. Og så er der så kommet flere ting med, så man har alle mulige lækre ting, som for eksempel at kunne kalde webservices på en nem måde og sådan noget. Og derudover så har de jo så wrappet de forskellige iOS-frameworks, og .netificeret dem. Og det handler lidt om, at i iOS, der er der for eksempel måden, man kalder events på, det er på en eller anden måde, hvor man bruger noget, de kalder delegates, som ikke svarer til C# delegates, men er noget andet, og det kan godt virke lidt underligt for en .NET-udvikler, så de har lavet det om til almindelige .NET events. Så har man jo så Xamarin Studio, som I lige så kort, da jeg demoede spillet. Det minder meget om Visual Studio. Det startede med at hedde Monodevelop, og før det, der hed det Sharp Develop, det som hver især blevet forgivet til de andre produkter. Så Sharp Develop, det startede samtidig med Visual Studio til .NET faktisk, omkring 2001, 2 stykker. Så det er sådan egentlig et gammelt velopprøvet produkt. Og en af de cool ting ved det, der, det er kodet fuldstændig i C#, så man slipper for alle de her mærkelige ting, som der er i Visual Studio, som gør, at det nogle gange opfører sig lidt mærkeligt. Og det kan være lidt svært at skrive add-ins til Visual Studio. Det giver næsten sig selv. Så har de en component store, der svarer til extension manageren i Visual Studio, så der kan man hente tredjeparts ting, og man kan også købe dem. Der er både nogle, der koster penge, og nogle, der er gratis. Og det, så vidt jeg har forstået, så skulle der også være lidt NuGet over det. Jeg har kun brugt en pakke derfra, så jeg ved ikke, om den håndterer sådan noget som automatisk opdatering. Så er der jo Garbage Collection, som man jo har i C#. Det foregår selvfølgelig sådan, at det bliver kompileret med ind i din applikation. Fordi der er jo ikke Garbage Collection på iPhone. Det kan man sige, det er faktisk en fordel for os, når vi har lavet et spil, fordi at
det bliver lidt mere deterministisk, hvornår der er garbage collectors. Og det, i et spil, der er noget af det, man kæmper meget mod, det er garbage collection. Og der er et spørgsmål fra Uffe. Der er altså ikke garbage collect drivers, der er compile time memory. Der er ikke Ja. Okay, det er rigtigt, hvad Uffe siger, men hvad hedder det? Det er et spørgsmål om ord. Det jeg mener med statisk garbage collection, det er netop det. Altså at den rydder op selv. Man behøver ikke at tænke på det. Det er i hvert fald det, der er pointen. Men du får heller ikke delay nogensinde. Nej, netop. Det er det, jeg mener med, at det er deterministisk. At det er, men det er rigtigt. Lad os bruge de rigtige ord. Så er der jo så den her linker. Den fjerner overflødig kode. Det er rigtig smart, fordi det er sådan, at når du får kompileret alle de her ting med .NET Runtime og alle ens egen kode og de her API'er fra Apple, når de bliver kompileret sammen, så kan det godt komme til at fylde rigtig meget. Og der har Xamarin lavet det så smart, at de laver sådan en analyse af hele det træ af kode, som ens applikation består af, og fjerner alt det, som aldrig vil blive kørt. Og som jeg har forstået det, så er det sådan, at den altid er slået til på devicet, medmindre man slår den fra selvfølgelig, men som default er den slået til. Så det betyder, at når man kompilerer til sit device, jamen, så bliver det en meget mindre executable, som man får. Hvis man gør det til simulatoren, så er den som default ikke slået til, fordi der har man jo alt det plads, man har lyst til, fordi simulatoren kører på Mac'en. Så er der også i nogle tilfælde, hvor man har brug for, at det kan være, hvis man bruger Reflection for eksempel, at fortælle linkeren, at det her, det vil man altså ikke have fjernet. Det kan være ret træls, at den fjerner en klasse, som man kalder via Reflection, fordi den kan jo ikke se, at man kalder den. Det her setup, det er det nye fra Xamarin, at man kan udvikle direkte i Visual Studio til sin iPhone simulator eller til et device. Det har jeg desværre ikke lige haft råd til. Jeg har kun den her gamle Mac Mini. Måden man sætter det op på, det er nemlig, at man har sin Mac, og så installerer man for eksempel VMware Fusion, og deri kan man installere Windows, og deri igen kan man installere Visual Studio, og så skulle den så kunne tilgå en simulator direkte. Og det skulle altså fungere rimelig seamless, som jeg har læst om det, men jeg har som sagt ikke prøvet det. Det ved jeg ikke, om I nede i bagenden har prøvet det. Og det skulle også fungere med debugging, så man kan sætte breakpoints i sin kode og inspicere variabler og den slags. Så jeg har brugt det mere gammeldags setup. Jeg har godt nok kodet det meste i Visual Studio, men jeg har sådan en source control server i midten, som jeg har, som jeg committer til. Jeg tester tingene i min Windows Phone emulator. Det er jo en af fordelene ved, at det her det er cross-platform. Og så henter jeg det over på min Mac, og tester det igen i Xamarin Studio og i iPhone-simulatoren og på mit device. Og det har fungeret glimrende for mig, men det andet vil selvfølgelig være en lidt hurtigere cyklus. Og Xamarin Demo. Okay, så skal jeg over på Mac'en igen. Hvis jeg kan. Så hænger jeg sgu fast. Må jeg ikke stille et spørgsmål? Ja. Vil det sige, at man kan slet ikke... Man er nødt til at have en Mac? Ja, man er stadigvæk nødt til at have en Mac, ja. Det er jo Apples regler. Så de har ikke lavet et eller andet, der gør, at der åbnes for det. Okay, jeg vil bare lave en lille mini-demo, så derfor så tager jeg ikke lige udgangspunkt i det her X'en, halløj, fordi så skal jeg til at arbejde med OpenGL og sådan noget nede i bunden. Så det her det er ikke noget, jeg egentlig har arbejdet med til daglig. Fordi det jeg viser, det er noget fra UIKit. Så her der vælger jeg, I kan se, man kan vælge en template, ligesom man gør i Visual Studio.
Og der kan man så vælge mellem iPad og iPhone og Universal. Og her vælger jeg så en iPhone, der hedder Tabbed Application, som er sådan en, hvor man kan skifte mellem 2 tabs. Den kommer så frem her, så ud fra templaten har den så genereret det, jeg skal bruge. Og nu kan vi bare lige prøve at bilde den først, og så køre den i simulatoren. I kan se, det er C-sharp-klasser. Jeg prøver lige at køre den. Og det er en gammel Svend, den her Mac Mini. Den er 3 år gammel, og den har lidt svært ved det, da de opgraderede operativsystemet. Hvad hedder det, Apple? Det er nok en snedig plan, de har. Der kan man så skifte mellem 2 views her. Så det er sådan en ganske simpelt udgangspunkt for at lave en app. Så er der jo så i det her setup 2 muligheder for at lave sin UI. Enten så kan man skrive koden direkte, det prøver jeg lige nu, så nu laver jeg bare en knap. Det er lidt svært, når jeg skal sidde og kigge derop på skærmen, fordi jeg ikke har nogen skærm her. A fatal error! Ah. Okay, herligt. Nå. Okay, den lukker ikke. Nå, jeg prøver bare at fortsætte, hvis hvad sker. Og jeg kan se, der er også IntelliSense. Nu vælger jeg bare sådan en info-button. Og så skal jeg lige adde den til mit view. Så nu har jeg bare lavet en knap, og det er sådan en info-knap. Og jeg prøver at... Det går vel, jeg skal igennem. Prøv at køre det. Og der er en knap der. Man kan ikke trykke på den. Jeg har ikke lavet nogen funktionalitet til den. Men vi laver lige hurtigt et event. Og hvad hedder det? Typisk så, når man skal lave klik-event, så er der en masse forskellige touch-event, man kan bruge. Jeg bruger den der. Og ligesom i Visual Studio, så får man så den her Object Center Event Arcs mulighed, så man kan skrive lambda-udtryk og en ny metode og den slags ting. Og så laver jeg lige et alert her. Og jeg laver bare en simpel en. Og vi tager lige den der. Og så skal man lave navnet på en cancel button. Den kalder vi bare cancel, og så kan man give et antal andre knapper med. Hvis man kun bruger 2 knapper, så bliver det nogenlunde pænt. Så. Super simpelt. Og så skulle den jo så gerne komme med en... Jeg trykker yes. Woohoo. Fantastisk. Det er så den ene mulighed. Jeg kan godt lide at skrive koden, så for mig ville det her nok være et valg, hvis jeg skulle til at skrive sådan nogle klassiske apps. Men man kan så også tage fat i XIB-filen. Der er det så, at man ryger over i Xcode. Det er sådan, at Xamarin de er i gang med at lave en designer, som kører i Xamarin Studio, og som også kører i Visual Studio. Så det slipper man snart for. Det er ret cool, at de har gjort det. Men det er, så vidt jeg ved, bare en alfa-release indtil videre. Så nu åbner Xcode, og så kommer jeg så over i sådan en designer med klassisk drag-drop. Hallo. Nå, den kommer op. No editor.
Ja, det er min gamle Mac Mini. Yes, der kom det første view op. I kan se den der knap, jeg lige har sat på, den er der ikke, fordi den er ikke en del af XIB-filen. Jeg prøver at hive en knap ind. Sådan. Og så prøver jeg lige igennem det. Jeg kan næsten ikke se noget her. Og close project. Der skulle man gerne opdatere sig herover på et tidspunkt. Men jeg prøver lige at starte den. Hallo. Og den er ikke kommet på endnu. Jeg prøver lige at lukke den igen. Nå, synkronisering stod det der. Så er den lagt på nu. Så har vi vores fine knap her, og den anden knap er der jo også stadigvæk. Således. Så det var bare lige en lille lyndemo af Xamarin. Jeg må lige skifte skærm igen. Undskyld. Ja? Nu sad du og lavede GUI inde i Xcode. Hvad gjorde du så, når du skulle lave GUI inde i det her Windows Phone? Er det to vidt forskellige filer? Ja, men det ville det være, men GUI'en er en af de ting, som man ikke kan share imellem de forskellige applikationer. Det kan jeg så godt i Hibo, fordi at der bruger jeg XNA på Windows Phone-udgaven og X'en på iPhone-udgaven. Og X'en, det har OpenGL liggende nedenunder, som er grafikbibliotek, der kører på iPhone. Og XNA, jeg ved faktisk ikke helt, hvad den bruger på Windows Phone, men hvis den kørte i en Windows, så vil den bruge DirectX nede i bunden. Så det betyder, at jeg godt kan share tingene alligevel i UI'et. Men de her UI Alert View og UI Button og det her, det er iPhone-specifikt. Men der findes nogle libraries. Der er et, der hedder MVVM Cross, som hvis man godt kan lide at udvikle med MVVM, altså det pattern, man plejer at bruge til VPF og Silverlight, hvor man databinder mellem view og view model. Så har de gjort det nemmere, og de har lavet den her databinding, så den også fungerer på iPhone og Android. Så man kan have sine views, adskilte, og så view models, de kan være ens på de forskellige platforme. Så, hvordan virker det? Det her har jeg sådan set allerede fortalt, man builder til al sin kode til, og det er jo både ens egen kode, der kommer med i appen, og .NET Mono-koden kommer med i appen, og så wrappningen af iPhone-API'erne. Og det kan komme til at fylde ret meget, så derfor så har man så linkeren, der kan skrumpe det. Og jeg synes ikke, det er slemt, hvad det fylder. Jeg har ikke rigtig en almindelig objektiviseret iPhone-app at sammenligne med, men det fylder cirka det dobbelte af Windows Phone-koden, når jeg har kompileret den, altså Hibo. Så det er jo noget med 8 megabyte i forhold til 4 megabyte, og det er til at leve med. Okay, ja, men det er den komprimerede udgave, jeg snakker om. Okay, 12 megabyte. Nå, det kan være, det er vokset uhæmmet i de sidste par uger. Men det var i hvert fald cirka det dobbelte af Windows Phone-udgaven. Hvordan laver man det cross-platform? Altså det handler jo om, også som jeg snakkede om med de der view models før, altså man kan isolere komponenter, der kan være genbrugelige på flere platforme, så man får de dele ud, som ikke er, cross-platform, og lægger dem i separate komponenter. Og Xamarin er på vej med at understøtte Portable Class Libraries, så man vil kunne lægge de komponenter i en DLL, og så kan man bruge den DLL på flere forskellige platforme. Det er ret cool.
Og nogle af dine, jeg har lavet nogle eksempler på ting, der ikke er, der kan man jo så anvende compile directives som hashtag if, og så for eksempel UI alert view der, den virker for eksempel kun på iPhone, mens sådan noget som isolated storage, det virker kun på Windows Phone og Windows. Cool stuff. Ja, de er ret hurtige til at levere deres til nye iOS-versioner. For eksempel iOS 7, den kom på selve dagen. Jeg har ikke selv installeret den endnu, for det har jeg simpelthen ikke haft tid til. Og så er der den der UI-designer på trapperne. Jeg har også nævnt MVVM Cross. Og i øvrigt så er der også en Android og en macOS-version af Xamarin. Swagger alert igen. Find fejlen. Er der nogen, der kan se, hvad fejlen er i dette kode? Det siger ud. Ja, der er en, der siger noget hernede. Det er jo den, der er isolated storage file, den kan du ikke bruge på. Det er rigtigt. Nu har jeg selvfølgelig ikke sagt, at det her det var noget, der nødvendigvis skulle køre på iOS. Men det er, du er derhen af, så du er den klare vinder. Det der er ved det, det er, at preserve-attributen, det er den, der kommer fra Xamarin, og den kører jo kun på iPhone, så det kan jo ikke kompilere det her, medmindre man har fået noget taget ud. Så der er lige, du kan vælge mellem 2 bøger. Cross-platform mobile development eller mobile development with C#. Jeg tager den først. Den er. Yes. Jamen, ja. Jeg kan ikke garantere for kvaliteten, det var bare nogen, som de sendte mig derovre fra. Så jeg har ikke selv læst den. Hvornår skal man så vælge, om man koder Xamarin? Jamen, det er jo så også, hvis man gerne vil være lidt cross-platform, hvis man godt kan lide C# i forhold til Objective-C. Der har vi vist været en del inde på det her. Det er ikke helt billigt, Xamarin. Man kan godt, der er en gratis udgave, men som jeg har forstået det, så er hovedproblemet med den, at man ikke kan bruge tredjepartsbiblioteker. Det er nok, betyder nok for eksempel, at man ikke kan have reklamer i sin app. Så det er lidt en dealbreaker, hvis man gerne vil lave en gratis app. Det indie-udgaven, der kan man så godt det. Der er så til gengæld ikke Visual Studio Support, som jeg så i øvrigt heller ikke har brugt. Så den her, den kunne jeg have brugt. Men jeg har den her udgave, fordi den fik jeg af en eller anden grund, da jeg betalte for 1.200 kroner. Så jeg ved ikke hvorfor, at det står til næsten $1.000. Men man kan sige, det er jo en ekstra udgift, som man har i forhold til den her, de 550 kroner, man skal betale til Apple om året for at udvikle. Og så er der jo så også Microsoft, som nu har 3 butikker, og dem skal man betale 550 kroner om året til i hver eneste af deres butikker. De var ellers tidligere så flinke, at man kunne lave Windows Phone og Xbox udvikling for den samme udviklerkonto. Men nu skal man altså betale for 3 forskellige udviklerkonto til Xbox, til Windows Phone og til Windows Store. Så det er lidt en stor udgift, hvis man skal betale dem som enkelt person. Yes. De studerende kan få en endnu billigere en. Okay. $99, der får du business-version. Fedt. Det hørte alle vel, at han sagde det. Når jeg kunne høre det, så... Så er det back to school. Ja. Swagger alert igen. Hvad er nu det? Nå jo. Er der nogen, der kan nævne bare 2 platforme, som Xamarin det kører på? Yes, det er fantastisk. Og det må give anledning til den sidste t-shirt og en abe. Den fantastiske Xamarin-abe. Jeg håber, at du kan passe t-shirten, ellers så. Som jeg nævnte før, så har vi jo brugt XNA, og det er jo desværre en død platform. Jeg ved ikke, der er en eller anden underlig business-årsag til, at Microsoft har distribueret den. Det er altså vældig lækkert at lave spil i XNA-platformen.
kører det i desktop på Windows Phone 7 og Xbox 360. Windows Phone 8 kører det desværre ikke på, men det gør det så alligevel, fordi de gamle apps, de kører jo stadigvæk på Windows Phone 8. Så derfor kan man godt udvikle Windows Phone 8 apps med XNA, hvis man bruger Windows Phone 7 toolkittet. Men man kan så ikke bruge de nye features, og det er jo så ikke særlig fedt. Men så er der kommet noget, der hedder Monogame. Det understøtter langt flere platforme, og er en direkte portering af XNA i open source udgave. Så man kan sagtens stadigvæk fortsætte med at kode XNA, hvis man godt kan lide det. Jeg har så valgt X'en, og det var måske også et dårligt valg, fordi ham gutten, der lavede X'en, han er ikke død i øvrigt. Nej, han har desupporteret det, fordi at konkurrencen for Monogame var for hård. Han startede med at lave det som portering af Monogame, men fordi han syntes, det var performet dårligt og havde for mange bugs. Men han er ene mand, og de er mange, så han har opgivet kampen. Men det betyder ikke, at vi er på skideren, fordi vi kan bare lægge det om til Monogame, når vi har tiden til det. UI-demo, ja. Jeg vil lige hurtigt vise, fordi jeg skal også have noget af det med service stack. Bare for lige at demonstrere, at det kan køre i... det gør det allerede. Det oprindelige navn til Hippo, det var YouQuizMe, så det er derfor, at det hed det i 14 dage, og så ændrede vi det til Hippo, men jeg har aldrig fået ændret projektfilen. Så når jeg starter det nu, så kommer det frem her i Windows Phone emulatoren. Og der kan I se, at der er en tom blok i toppen og i bunden, og det er fordi, at ratio på det her device er anderledes. Men igen, så kan man spille spil. Fuldstændig den samme kode, der kører. Og så videre. Det er altså meget sjovt at sidde og spille foran, jamen, jeg må nok hellere fortælle lidt i stedet for. Jeg har så også, en af de andre fordele ved at vi har brugt XNA, det er, at jeg jo så helt vildt nemt kunne lave en viewer til ham, der laver spørgsmål. Jeg har over 10.000 spørgsmål på dansk. Så den her viewer, den er lavet i XNA, og i det her mode, der ser man det spørgsmål, eller det svar, der er korrekt øverst. Så hvis I kan hurtigt lige kan læse det, så kan I blive eksperter. Så kan jeg gå over i Game View, så jeg kan se det, som det vil se ud i spillet, hvor det er random, hvilken rækkefølge svarene kommer i. Så kan jeg skifte til multilanguage, så nu kan man se det på dansk, og i højre side. Den, der hedder neutral, den indeholder både danske og engelske ting. Det er sådan lidt tilfældigt, hvad han lige har proppet i den. Men det er lige meget, fordi så er det så oversat i den anden. Der er knap så mange spørgsmål på engelsk. Men det er jo så fællesmængden, man får, hvis man spiller mod en amerikaner eller en englænder. Men det var super nemt at lave den. Det, der tog længst tid, det var at få lagt grafikken med iPhone ind, så den passede med placeringen af spørgsmålscenen. Så der ligger bare lidt kode, der if-deffer nogle ting ud. Hvis det kører på en Windows-platform, kontra hvis det kører på Windows Phone eller på iPhone. Så det var super nemt. Yes, det var så Xamarin og X'en. Så snupper jeg lige Service Stack også. Flytter lige lidt under en halv time. På vores webserver, der skal jeg jo vælge, hvordan vi vil lave vores webservices. Jeg har så valgt, at det skulle være REST-baseret, sådan en tyndt API, som bare kalder ned i nogle facader. Og fordelen ved det, er, at jeg nemt kunne unit-teste. Fordi jeg har et koncept, der hedder en reader og en writer, som
læser og skriver i databasen, eller gør noget andet. For eksempel kan writeren også være en, der sender push-notifikationer eller sender mails. Så det er et mere abstrakt koncept, end bare at skrive i en database. Men dem kan jeg jo så nemt mocke ud, fordi at dem har jeg interfaces på, og med Stube eller mocks. Til dependency injection, der har jeg brugt Func, fordi det er indbygget i Service Stack. Ham, der har lavet Service Stack, han er sådan en, måske lidt en blærerøv. Han er i hvert fald, prater i hvert fald af alle de teknologier, han har brugt, de er typisk de hurtigste i verden. Og Func, det er så åbenbart den hurtigste dependency IOC-container i verden. I hvert fald med den funktionalitet, som den stiller til rådighed. Så den kunne jeg lige så godt tage udgangspunkt i, selvom jeg ikke har brugt den før. Man kan godt plukke andre IOC-container ind. I Service Stack, så hans hovedfeature, det er REST-baserede services. Og jeg har skrevet det endnu lettere end ASP.NET Web API. Fordi det er jo sådan set rimelig let at gå til, men jeg foretrækker alligevel Service Stack, når jeg har arbejdet lidt med det. Og så er der en masse ekstra features i. Der er nogle serializer og deserializer. Og så er der en interessant ting, det er, at han faktisk understøtter VCF, både på klientsiden og server-side. Det er ret interessant, for man kunne forestille sig det for, at han vil gøre det sådan til en let migration path, at man skifter dele af sin applikation ud med Service Stack. Men jeg ved ikke, hvor meget af VCF han understøtter. Jeg har ikke prøvet det. Og Redis og Memcached, det er en fed ting, fordi det er også det, vi har i Amazon, så det burde være let for mig at begynde at benytte de her caching frameworks. Så vil jeg lige give en lille demo af Service Stack. Bare et simpelt eksempel. Til at starte med. Hippo. Den er der. Yes, Service Stack. Jeg kører i Visual Studio 2010, fordi jeg har ikke lige haft råd til at opgradere. Det håber jeg, I kan leve med. Men det er jo også som om, at det er mere stabilt end 2012, selvom den builder hurtigere. Så har jeg bare bygget det op, så når jeg har en klient og en server, og på serveren, der har jeg en host. Det her, det er klienten og serveren er konsolapplikationer, så der skal jeg bruge en, der hedder app host listener, eller HTTP listener base, for at, få mit endpoint. Og det er fordi, at når jeg bruger self-hosting, så skal jeg bruge lidt andet API, end hvis jeg hoster det i isen. Så der starter man den op ved at kalde init, og så kalder man start med den her URL. Den kan jeg lige klippe ud med det samme. Så nu hoster jeg den bare her på localhost. Hvis jeg lige starter serveren med det samme, så skulle jeg jo så kunne gå ind i min browser og så se det endpoint. Så får jeg så metadata. Og der har jeg bare sådan en hello request operation. Og de forskellige, ud af boksen, så understøtter den alle mulige forskellige formater. XML, JSON, JSV og CSV. Og også SOAP, hvis jeg havde en postudgave af min service, men det har jeg så ikke lige nu. Selve servicen, den er så nem at implementere, som at man nedover fra noget, der hedder service. Hvis det skal være en get service, så laver man bare en metode, der hedder get. En post service, den ligger hernede. Så kommer lige om lidt. Så laver man en metode, der hedder post. Så den understøtter de forskellige REST metoder. Hello request, som er mit input, den er defineret her. Det er en af de rigtig, rigtig fede ting, som jeg synes, der gør det nemmere at overskue hvis man har mange services. Det er, at ruten den står direkte på requestet. Så den her, den understøtter de to ruter. Så man har bare her en URL, der hedder hello, og så bruger han den convention, at man
indrammer property name i tuborparentes. Så hvis jeg kalder min service, så skal jeg bare skrive hello. Kurt, ja, den har jeg brugt før. Hello Kurt. Fantastisk. Intet mindre. Min klient har jo så også, og der understøtter han jo så alle mulige forskellige klienter, blandt andet VCF. Jeg har brugt en, der hedder JSON Service Client her. Så det overføres via JSON, men det er jo sådan set fuldstændig ligegyldigt i den her sammenhæng, fordi jeg bare kalder det for en konsolapplikation. Så hvis jeg starter klienten, jamen så kommer hello Geo. Og hvis jeg lige hurtigt viser igen med post. De her fine klienter, dem kan jeg jo desværre ikke bruge på iPhone. Så der er jeg været nødt til at gå tilbage til sådan en gammeldags webclient. Det er lidt irriterende. Jeg skal lige stoppe den her. Så nu har jeg en post-metode lige pludselig. Og den vil så gå ind og bruge den rute, der hedder hello, hvor jeg har angivet, at det skal være post. Og oppe i min client, der kalder jeg så lige post-udgaven også. Jeg ved ikke, om I lader mærke til det, men den her den har et interface, der hedder iReturnString. Det betyder så, at, at den metode, som den er input i, den skal returnere en string. Og det kunne have været hvad som helst. Jeg skal lige starte min server igen. Yes, posted Geo. Så det var det simple eksempel. Og i min host, den har sådan en configure-metode. Det er der, man sætter alle mulige ekstra ting op. For eksempel så var der den der metadata-side der. Den er selvfølgelig fjernet i min Hibo-implementation. Så når alle mulige kan gå ind og kigge på den. Nu fik jeg den startet for mange gange. Nu vi lukker den igen. Fordi jeg kom lige i tanke om, at jeg skulle også lige vise jer, at nu har jeg lavet en post-metode. Så har metadata ændret sig. Så nu er der også SOAP med, som typer man kan bruge. Yes. Så det var lige en hurtig demo. Og over i mit projekt her, der har jeg så vores webservice her. Og der har jeg jo så alle vores webservices. De ligger her. Hvis jeg for eksempel tager Accept Challenge Service, så har jeg lavet den på fuldstændig samme måde, men jeg har, fordi jeg godt kan lide at have lidt stærkere typer end bare det der med, at man kan returnere hvad som helst fra get eller post, så har jeg lavet nogle abstrakte klasser, hvor jeg har implementeret for eksempel en post and forget service, der bare returnerer void, og så implementerer den iReturn void, så den nedover for den her service, som jeg viste. Og så er der jo så det ved det, at når man kører et webprojekt, så er der kun lige 2 ekstra ting, man skal huske. Det er de her 2 handler-sektioner i webconfig. Den er der og der. Og i min global ASAX, hvor jeg initialiserer, der laver jeg som en app-host, og den app-host, den har ikke sådan en startmetode, hvor jeg sætter URL'en op, for den får den jo fra websitet. Så den nedover for app-host base i stedet for, som er den, man bruger i isen. Her konfigurerer jeg så mine IOC-bindings og initialiserer og fjerner metadata. Og mine IOC-bindings, dem er jeg så sat op sådan, at jeg har en enum, der angiver, om det skal være production eller stube, jeg skal bruge. Så det er sat op super simpelt. Jeg konfigurerer mine facader, og så konfigurerer jeg stubene eller
de produktionsklare reader og writer hernede i de her metoder. Så configure data access, det er de rigtige, og så stuben er hernede. Og det gør jo så, at jeg nemt kan i min unit-test kan gå ind og mocke de her ting ud. Så lad os lige se, hvor er min test der. Challenges test for eksempel. Der har jeg sådan noget setup, hvor jeg så sætter min IOC-container op med, at det skal være stube. Initialiserer mine mappings i automapper. Og så skal jeg lige load mine spørgsmål, fordi det bruger den. Og de er bare loadet lokalt. Og så min unit-test, jamen der bruger jeg så, mock-Q, det ved jeg ikke, om I kender, men det er et mocking-bibliotek, som er dejligt simpelt at gå til. Og der plejer jeg altid at lave sådan en helper-metode, som udover at den laver mocken, så registrerer den også lige mocken i IOC-containeren. Så her er en unit-test, der går ud på, at hvis jeg accepterer et challenge, så skal jeg også gerne lave et spil med den samme ID. Og det at lave et spil, der bruger den, der hedder versus game writer. Og den mocker jeg så, og så laver jeg et setup, hvor jeg sætter den til at acceptere, at create-metoden på den bliver kaldt med hvad som helst. Og så resolver jeg min challenge facade, det betyder, at alle IOC bliver sat korrekt op. Og jeg har min facade, og så kalder jeg accept challenge med en challenge request. Og der bruger jeg de samme, DTO'er, som jeg bruger til at kalde mine services med. Og det jeg så gør nede i bunden, det er, at jeg kalder verify på min mock. Det jeg skal have verificeret, det er, at create-metoden rent faktisk bliver kaldt, så der bliver lavet et spil, og at de har den samme ID som min challenge ID. Og det sker præcis en gang. Så det er så simpelt. Og jeg kan så godt lige køre den, hvis det er. Awesome. Godt, det var vist lige det, jeg hurtigt ville vise om Service Stack. Der er lige lidt tid endnu. Hvad fanden sker der nu? Okay. Jeg går lige en tak tilbage, sorry. Top Shelf. Det passer lige til de sidste par minutter, for det er sådan en super simpel lille ting, som er ret lækker. Når man laver en Windows-service, så i de projekter, jeg har været med i, så er det typisk været sådan, at for at teste den, så har man også nødt til at have en konsol-applikation, som ligger i Solution, som man bruger til test, når man sidder i development, og så har man så sin service, som man så installerer på serveren. Og Top Shelf, den gør bare det en lille smule mere lækkert ved, at den har det hele til at ligge i den her konsol-applikation. Og vi har brugt den i vores push- og cleanup server, som er bygget op næsten på samme måde som webserveren, ved at vores facader, de kan unit-testes og alt det der. Det er de samme facader og reader og writer, jeg bruger. Og den, kan jeg så læse nogle jobs ind, og der bruger jeg MEF til at læse dem ind. Og så er der en jobscheduler, der itererer over de her jobs og sætter dem i gang på givne tidspunkter. Og den Windows-service, som ordner det her, den er så implementeret i Top Shelf. Så det er ikke en stor revolution, men den er bare super lækker, så den kan jeg anbefale. Det er ham, der har lavet Mass Transit i øvrigt, som var en konkurrent til Rebus, der har lavet den, Chris Patterson. Top Shelf demo, yes. Så hvis vi lige går ind i Top Shelf projektet her, så har jeg lavet en solution, der bare, det eneste den skal gøre, det er, at den skal hver 5. sekund logge et timestamp i en fil. Jeg kan lige se, om filen den findes lige nu.
log.txt. Nej, den er der ikke. Godt. Okay. Så udgangspunktet er, at man har en konsolapplikation. Og der er ikke, i den her der er der kun en readline, så den starter bare. Det man så skal benytte, det er at installere en NuGet-pakke, TopShelf, og så har man bare en enkelt DLL. Og måden man så kan benytte det på, det er, at man får den her host factory ting til rådighed, hvor man kalder run og konfigurerer sin service på den måde. Og det jeg sætter op her, det er, at servicen, det er den her klasse, jeg har kaldt for service, og den har en startmetode og en stopmetode, som bliver kaldt, når man trykker start og stop på servicen. Og så er der en konfiguration af, hvordan den skal køre sikkerhedsmæssigt. Her er det bare som local system, om den skal starte automatisk eller manuelt, eller hvad fanden den nu skal starte som, og hvad den hedder. Så hvis vi går over i min service, så er det bare en klasse, der starter en timer, som kører hver 5. sekund, og det eneste den gør, det er at logge en timestamp i filen log.txt under temp. Så det er super simpelt. Og hvis jeg starter det her i mit udviklingsmiljø, så er det bare en konsolapplikation, som kører fuldstændig ligesom servicen nu skal køre på, når vi installerer den. Så har vi log.txt, den har timestamp, 2 timestamps, og så videre. Det man så kan, det er, eller det man får, det er, at man kan give nogle command line parametre med. Og skal vi se, properties. Så hvis jeg giver den help, så kan jeg få at vide, hvad det er, jeg ellers kan. Der er alle mulige ting, man kan. Nogle af tingene er det samme som i konfigurationen med at sætte brugernavn og password på sådan nogle ting. Man kan kalde install og start og stop den og uninstall den. Og det er desværre sådan, at for at installere, så skal man have startet Visual Studio i administrativ mode. Men jeg har lige lavet en hjemmekogt command prompt, som jeg kan bruge. Så hvis jeg starter den, så starter den i administrativ mode. Og så kan jeg bare sige til min konsolapplikation, at den skal installere sig som Windows Service. Så er den installeret, og så kan jeg lige starte den. Og så kan vi gå over og kigge i vores services over. Der. Så skulle timelogger gerne være dukket frem og være startet. Og den er der. Awesome. Så fortsætter den jo så logningen. Passer det med tidspunktet? Ja, det gør det. Og det er lige så nemt at afinstallere den. Jeg kan bare stoppe den, og så fjerne den igen. Så er den væk. Så ikke en revolution, men det er alligevel bare et lækkert værktøj. Man slipper for at have den her ekstra konsolapplikation i sin solution. Det er jo selvfølgelig gået hårdt ud over familien, alle det her Hippo-show, som jeg har lavet det sidste år. Så jeg vil nok ikke anbefale, at man går i gang med at lave et rimelig stort et projekt i sin fritid. Det er nok en bedre idé at lave mange små apps, for at få testet sine idéer hurtigere, og så udvikle videre på dem. Men nu er vi så der, hvor vi er, og det er meget fedt, fordi nu kan vi hurtigt blive cross-platform. Det ville helt klart have været nemmere, hvis vi bare havde lavet Hippo i UI-kit. Altså, der er ikke så meget grafisk faglade, som ikke kunne have været lavet med Apples standard tools. Men så havde vi så heller ikke kunne genbruge det på andre platforme. Så der er ganske få ting, som jeg tror ville have været besværligt at lave i UI-kit. Og nu har vi alle de her muligheder. Altså på iPhone er vi jo nok nødt til at skifte X'en ud med monogain. Det kommer på sigt, og
noget af det næste, vi skal lave, det er nok en iPad-dedikeret udgave. Man kan selvfølgelig godt installere det på iPad, det kan man jo altid med iPhone-applikationer. Og så er der også alle de her andre muligheder, vi har fremover. Det kommer jo an på, om det bliver en succes, om vi gider, eller om vi hellere skal gå videre til det næste projekt. Men det vi regner med, er en sand pengeregn fra himlen. Nej, det regner vi sgu ikke med. Vi regner med, at vi har en mikroskopisk chance for at slå igennem på en måde, så vi kan tjene penge på det. I størrelsesorden 1% eller et eller andet. Men det er stadigvæk bedre end at spille lotto. Og den sidste swag alert, og det er selvfølgelig den sidste ting. Der er faktisk også en masse sådan nogle små badges. Dem kan jeg selv komme hen. Det er den sidste bog. Er der nogen, der har et spørgsmål, som er rigtig godt? Når man laver iOS og sådan noget, hvordan får du adgang? Når du skal lave et spil med en anden en, hvordan gør du det? Altså, får du udstillet en venneliste, eller hvordan fungerer det? Når jeg skal lære det, jeg forstår ikke, hvad du mener. Du spiller duo, du spiller med en anden en, bliver det bare på mail, eller hvordan? Nå, nej. Ja, det har vi lavet sådan, at der er et challenge-system. Så du kan enten vælge at challenge en tilfældig person, og så får du bare den første, der også har valgt at spille mod en tilfældig. Eller du kan vælge en ven, så der kan du søge på en ven, enten med brugernavn eller med e-mail. Via iOS? Ja, via devicet, ja. Yes. Men så får du den bruger, altså den anden? Ja, så kan du sende en challenge, ja, så får du ham som ven, og så kan du sende en challenge til ham. Og så kan han gå ind og acceptere den challenge. Så jeg kan lige vise dig der bagefter. Yes. Var der mere? Der er nogle links, men du får lige bogen her. Værsgo. Og tak for god ro og orden. Yes.